I aften skal vi blive klogere på, hvad det er, vi kan gøre for at beskytte civile i den nuværende situation, vi ser udfolde sig i Gaza, som har kostet over 28.000 civile palæstinensere livet og over 1.200 civile israelere. Lad os starte med dig, Mark, fordi det er dig, der er eksperten i forhold til at tolke, hvad der kom ud fra det her fantastiske lokale for godt en måneds tid siden i forhold til kendelse, i forhold til den her anklage, som Sydafrika havde anlagt, om Israel begår folkedrab. Så værsgo. Tak for det. Jeg har talt om folkedrab en del den sidste måneds tid. Og jeg er folkeretsjurist. Det vil sige, det er meget regelbord, det jeg taler om. Så jeg plejer at starte med en lille indgang. Er det fremgang? Er bedre? Ja. Alright. En lille indgangsbøn, som handler om, at det vi taler om her, det bliver meget teknisk. Og lidt smule rakitsk nogle gange, når vi sidder og røger ord. Når vi gør det i en sammenhæng, hvor der bliver slået rigtig mange mennesker ihjel hele tiden. Og noget af det, jeg laver meget, det er at sidde og kigge på videoer og på billeder og læse beretninger og læse rapporter, der beskriver helt forfærdelige ting. Så det er ikke bare for at sige, jeg synes også, det er forfærdeligt, og jeg er også frustreret, når jeg følger med i det her. Men ordningen er lidt, at det ligger jeg til side, og så læser jeg det sådan, så nøgternt, som jeg nu engang kan. Og så overlader jeg det til andre og udtrykke den frustration. Så det er egentlig bare for at sige, at jura er meget, meget kold og kynisk. Reglerne er ikke altid skrevet, som man gerne vil have dem. Og det er meget bevidst om, når jeg taler om det. Så det er egentlig bare for at sige, at den frustration, som er den virkelighed, at der er en masse mennesker, der dør, og det er det, det handler om, den kommer jeg til at lægge lidt til siden, når jeg taler, og så kan vi altid vende tilbage til det, når hvis der er spørgsmål og linjer til nogle konkrete dele af det. Det er det overordnede. Så er jeg blevet bedt om at snakke om lidt forskellige ting, og ret mange ting, og ret komplicerede ting, så jeg prøver at gøre det sådan rimelig overordnet, men også rimelig slavisk, sådan, så vi kommer igennem det hele, og så igen i velkommen til stipsvaren til hver enkelt idé. Der er både en ordre, som blev udstedt af den internationale domstol, som der er billeder i her, som man kan dissekere lidt og prøve at finde ud af, hvad den egentlig sagde. Hvad er det, de har vurderet, hvad har de ikke vurderet, og hvad er det, som man har sagt, at Israel skal, og hvad har man ikke sagt, at Israel skal. Så er det for nylig, så har der været en udvikling, hvor Israel har gjort klart, at man gerne vil rykke ind i Rafah. Man vil gerne fjerne Hamas fra Rafah, og det er selvfølgelig et oplagt problem, fordi der er rigtig, rigtig mange civile i Rafah, og hvordan gør man det uden at slå rigtig mange civile ihjel? Det er svært at se for sig, hvordan det kommer til at ske, og derfor har Sydafrika forsøgt at få en yderligere ordre om midlertidige foranstaltninger, ud over den, der allerede kom for en 3 uger siden. Og den berører også kort, hvad den egentlig betyder, hvad der står, det er så ikke en ordre, men hvad der står i beslutningen, hvad der ikke står i beslutningen. Og hvorfor den egentlig er ret interessant, selvom den ikke siger, så forfærdeligt meget nyt. Og så skal jeg også tænke en smule om våbenhandel. De regler, der gælder for, hvornår man må eksportere våben. Der er kommet en afgørelse fra en hollandsk appeldomstol, som kan have indflydelse på, hvordan reglerne hænger sammen, også i Danmark. Og så endelig så tænker jeg, jeg vil lige nævne, det kommer jeg ikke tilbage til, bare nævne. I dag startede en parallel sag om Israel-Palæstina, som handler om, at FN's generalforsamling har bedt domstolen om at tage stilling til, eller udtalelser rådgivende om, hvorvidt de politikker, Israel fører, særligt Vestbredden, men generelt i besatte områder, hvorvidt de er retstridige eller ej, og deraf, hvorvidt besættelsen som sådan er retstridig. Der var en afgørelse fra 2004, hvor domstolen skulle tage stilling til specifikt den mur eller sikkerhedsbarriere, eller hvad man skulle kalde den, man havde opsat til Vestbredden. Hvorvidt den var lovlig eller ej, det er noget, domstolen fremsatte, det var den ikke. Og man sagde sådan bredt set,
at den her etablering af den her mur, det kunne lede i retning af, at det her det blev en fastlåst grænse, og noget, som hvis det blev fastholdt, jamen så taler vi om noget lige annektering, og det er uordentligt. Og det er 20 år siden nu, og nu har domstolen fået spørgsmålet, hvor er vi henne i dag? Den sag kører helt parallelt, og har ikke som sådan noget med det at gøre, men selvfølgelig er det hele blandet sammen. Så der er utrolig mange retlige processer i gang, og jeg vil bare sige, den er der, og det må jeg også gerne stille spørgsmål til, men den kommer ikke til at røre. Så der, det vil jeg faktisk sige, der er godt nok meget, der er mange bevægelige dele. Det første er, jeg går ud fra, at de fleste af jer har fulgt godt med i, hvad der foregår, men jeg prøver at tage de rette briller på og sige, hvad er det, vi kan hive ud af de her beslutninger? Det første er at sige, jamen, hvad er det for en afgørelse, der rent faktisk kom for 3 uger siden? Altså, hvad er det for en type afgørelse? Og det er det, der hedder en ordre om midlertidige foranstaltninger. Det vil sige, at Sydafrika anlagde en sag mod Israel. De sagde, at Israel begik folkedrab og overtrådte folkedrabskonventionen på andre måder. Og man sagde, at man ville gerne, udover at føre den her sag, ville man også gerne have en ordre om midlertidige foranstaltninger, der fortalte Israel, at man skulle stoppe med den militære operation og i øvrigt leve op til folkedrabskonventionens krav og lignende. Og det gik man så til domstolen og sagde, at vi vil både have den lange sag, altså den her sag om, har Israel overtrådt folkedrabskonventionen? Ja, nej. Og vi vil gerne have en form for lynproces, hvor vi næsten gennemfører sagen på sådan en foreløbig basis og med nogle ret lave bevisgrader for at se, om vi kan få udstillet nogle midlertidige foranstaltninger, der har til formål at bremse eventuelt krænkelser. Så ideen er, at man prøver at fryse situationen, indtil vi når dertil, hvor domstolen så kan tage stilling til sagen endeligt om nogle år. Det er logikken bag. Og reglen, som der er relevant her, den handler om, at domstolen kan angive, det vil sige, nødvendige forholdsregler, der bør tages for at bevare partens rettigheder. Så hvis domstolen mener, at omstændighederne kræver, det kan den det. Og den regel har været brugt løbende, men det er sådan en regel, der har ikke været forfærdelig meget på den. Så stille og roligt er det udviklet sig en praksis, hvor det, man siger, der skal til for at leve op til, eller for at få domstolen til at udstede de her foranstaltninger, det er, at man skal kunne bevise, at der er en plausibel sag. Og så det første spørgsmål er, hvad er det, der skal være plausibelt? Hidtil var det bare, at man skulle, det skulle bare være plausibelt, at de her rettigheder, man taler om, de eksisterede sådan abstrakt set. Og en nyere praksis har gjort det klart, jamen, at det skal være plausibelt, at de påstande, som sige, anklageren kommer med, er inden for skiven. Så når domstolen har valgt at udstede midlertidige foranstaltninger, så er det fordi, den har vurderet, at de rettigheder, som Sydafrika påpeger i sin anklage, eller i sin anmodning om for den her sag kørt, de er plausible. Så den formulering, der ligger i sagen, den hedder, at nogle af de fakta, nogle af de omstændigheder, som domstolen, som Sydafrika har præsenteret, de er tilstrækkelige i det her punkt i sagen. Og det, de noterede sig, det var, det er meget, meget højere antal døde. På tidspunkt var det 25.700. I dag er det, som der blev sagt, en 28.900. Og det er så vel at mærke, uden at det er dem, vi kan tælle. Det er ikke dem, der som kollegaerne og morbrok og alt det. Og så var det udtalelser fra nogle forskellige FN-repræsentanter og fra WHO. Det, man grundlæggende sagde, det var, at de vurderinger, der lå her, de vurderinger, der lå om, at der var en stor nød, der er en lurende hungersnød, der er meget, meget store områder af Gaza, der er blevet urolige og lignende. Det tager man til efterretning. Det er noget, man tager ind i sin vurdering. Og så tog man nogle udtalelser fra israelske repræsentanter eller statsrepræsentanter, og sagde, at de udtalelser var tilstrækkeligt til, at vi på det her grundlag kunne finde plausibelt, at folkedrabskonventionen var overtrådt. Der nævner de specifikt forsvarsministeren Yoav Gallant. Han talte om, at man skulle have en fuldstændig complete siege, altså en fuldstændig
lukke ned for alt, hvad der kommer ind og ud af Gaza grundlæggende. Han talte om at til soldater, at man havde released all restraints, altså man havde slækket på de krav, man normalt stiller under en militær operation. Og så havde han brugt den her begreb human animals, altså, som er den engelske oversættelse af det begreb, han selvfølgelig brugte på hebraisk. Og det var en af de ting, man hørte fra. Så var der præsident Isaac Herzog, som talte om, at palæstinenserne som sådan havde et vist ansvar. Han talte om, at det ikke var rigtigt, at civile ikke var vidne om, at der foregik, ikke var involveret. Det antyder, at man blander civile og Hamas militante sammen. Og det var det en af de bevispunkter, man hævde fra. Og så var der energiminister Israel Katz, som havde nogle meget krasse udtalelser. Han sagde om Gaza, om palæstinenserne, they will not receive a drop of water or a single battery until they leave the world. Den slags formuleringer har også i retning af, at det kunne godt være plausibelt, at vi taler om folkedrabshensigt. Og så hævde man en række vurderinger ind fra FN-eksperter, FN-rapportørs, som de hedder nogle af dem, som i en række udtalelser havde sagt, at de vurderer, de mener, at vi oplever en situation, hvor folkedrabs truslen er, hvor der er en risiko for folkedrab. Det hævde domstolen ind og grundlæggende vurderede, jamen, de her elementer samlet set gør, at plausibilitetsstandarden er nået. Så derfor vurderede man, jamen, det er en plausibel læsning af situationen, at der kan være tale om overtrædelse af folkedrabskonventionen. Og der har været sagt og skrevet rigtig meget om plausibilitetsstandarder, hvad det betyder. Og der er ikke rigtig, altså akademisk set, så er der ikke skrevet vanvittigt meget om, hvad standarden egentlig betyder. Så jeg har sådan prøvet at overveje, hvordan man kan opsummere den. Og jeg tror, at det bedste, jeg kan komme på, det er, at man skal tænke på det sådan, at domstolen har startet en sætning, der hedder, at én plausibel læsning af situationen er, at Israel overtræder folkedrabskonventionen. Den næste del af sætningen kommer så til at blive, er der andre plausible læsninger af situationen? Hvis svaret er ja, så vil man formentlig tabe sagen under den egentlige retssag. Hvis svaret er nej, jamen så er det der, hvor man kan vinde sagen. Det er, det er den måde, som domstolen tidligere har opbygget argumentationen. Så det, hvor vi er nu, det er at sige, en plausibel læsning er overtrædelse. Det, hvor man kommer frem til senere, det er, kan vi udelukke andre rimelige læsninger af situationen end folkedrab? Kan vi det? Ja. Jamen så vinder, så vil domstolen finde, at Israel har overtrådt folkedrabskonventionen. Kan vi ikke det? Kan anden læsning være, at man for eksempel har overtrådt måske den humanitære folkeret, man har været ligeglad med civiltab, men man har ikke nødvendigvis haft til hensigt at ødelægge den palæstinske befolkning. Har man bare været ligeglad, jamen så er det ikke folkedrab, så er det overtrådt sig af den humanitære folkeret for eksempel. Eller selvfølgelig. Har man, jeg synes det er ikke en sandsynlig læsning, at man bare har kørt og overholdt alle krigens love til punkt og prik. Det anser jeg for udelukket. Men det er også et udfaldsrum, at man mener, at nogle af de her militære operationer har været lovlige som sådan. Men det er det der hvor vi står nu. Man har startet den her sætning, og vi kommer til at se, hvordan man har tænkt sig at fuldføre den her sætning om nogle år. Så det næste spørgsmål, det er, hvad er det for nogle konkrete foranstaltninger har man udstedt? Altså, hvad er det, man siger, Israel nu skal gøre for at leve op til den her ordre? Og der er 6 foranstaltninger, som man har bedt om. Den første er, at man skal forhindre udførelsen af folkedrabshandlinger. Så det er et konkret krav om, at man skal forhindre, at folkedrabskonventionen bliver overtrådt. Og den hænger lidt sammen med foranstaltning nummer 2, at man skal formulere ensure that its military does not commit folkedrabshandlinger. Så det handler om, at Israel skal aktivt sikre, at staten Israel og Israels militær ikke overtræder folkedrabskonventionen. Spørgsmålet er altså, hvordan overholder man den ordre?
når man ikke har bevist, at de har begået folkedrab endnu. Altså, at man kun er noget over plausibilitetsstandard, men man har ikke vist det endnu. Så det Israel siger, det er, jamen, vi begår ikke folkedrab. Så derfor så, allerede fordi vi ikke begår folkedrab, så overholder vi den her del af ordren. Det Myanmar gjorde i en tilsvarende situation, der har været en tilsvarende situation, hvor Gambia retsforfulgt er i gang med, det er stadig i gang med retsforfulgt Myanmar og foretræde sig folkedrabskonventionen. Myanmar, de udstedte nogle direktiver, hvor de overordnede sagde til deres, altså hvor militæret sagde fra ledelsesiden til de udøvende enheder, vi skal sikre, at vi overholder sådan nogle regler her. Og det var det, man ligesom offentliggjorde, det formentlig det, man så har rapporteret ind. Israel på tilfældet godt gør det samme, det gør de formentlig ikke, fordi så vil man vil acceptere, at det her det var et muligt udfaldsrum. Så hvordan de præcis har tænkt sig at dokumentere, det her meget svært ved at sådan gennemskue, hvad de har tænkt sig at sige. Men det er i hvert fald deres udgangspunkt, det er, at de er allerede fordi vi overholder reglerne, vi i øvrigt overholder den humanitære folkeret, men så er der ikke rigtig så meget for os at gøre. Umiddelbart, det vender også tilbage til, så ser det ikke ud som om domstolen vil acceptere det, at det er en rimelig fortolkning, baseret på, hvordan de har reageret i situationen med Rafa. Men præcis hvad de vil kræve, det synes jeg meget svært at sige, for vi har simpelthen ikke set de her situationer særlig ofte. Man må dog sige, at som minimum må man forvente en eller anden form for ændring af den måde, man fører krig på. Særlig relation til at slå mange mennesker ihjel. Særlig relation til de her bumpninger, hvor der dør rigtig mange mennesker. Og i lyset af nogle af de udtalelser, vi ser fra både militære folk, men også fra politiske ledere. Det vil jeg tro vil være krav, men det er svært at sige, hvad de egentlig har tænkt sig at holde Israel op på. Så er der, synes jeg, det vigtige krav, altså det vigtigste krav, det er det, der handler om at få adgang til humanitær støtte. Der er kravet formuleret som, at Israel skal take all measures within its powers. Take immediate and effective measures to enable the provision of urgently needed basic services and humanitarian assistance. Og der er de operative, eller de centrale begreber, det er immediate og effective measures. Så immediate, det betyder med det samme, og effective, det betyder, at det skal virke. Så du kan ikke du kan ikke sige, at du har gjort noget, men det virkede ikke. Jo, det er ikke godt nok. Du skal vise, at du gør noget, der rent faktisk sørger for, at der kommer mad, vand, medicin og lignende frem til civile. Hvis det kræver, at du pauser dine militære operationer, for at det kan gøres effektivt, så skal du pause militære operationer. Så du skal egentlig gøre, hvad der er nødvendigt for at forsikre det her. Og der synes jeg, det er lidt klarere, hvad man har tænkt sig at kræve. Altså der har man tænkt sig at kræve en distinct ændring i, hvor meget nødhjælp kommer frem. Og der kan vi næsten tælle lastbiler. Vi kan både tælle lastbiler, der kommer ind, men vi kan også tælle ikke så meget, hvad der kommer ind, men hvad der kommer ind i de områder, hvor der er mest nød. Så det vil sige også op, når vi når længere nordpå. Og der vil min forventning være, at vi kommer til at se udtalelser. Gået fra, der allerede er nogen indadtil. Men flere udtalelser fra de humanitære organisationer og fra FN-systemet, og hvordan de læser den her situation. Der er kommet nogen, blandt andet fra Amnesty International, som giver bud på, hvor vi er. Men det vil jeg formode, er noget af det, vi skal se frem til. Og så er der, jeg springer nogle af dem over, men det der er relevant at nævne, det er, at man skal man skal rapportere sine handlinger inden for en måned. Så Israel skal rapportere til domstolen inden for en måned, hvilke handlinger man har foretaget sig for at leve op til de her foranstaltninger. Den proces er ikke velreguleret. Det er ikke sådan, at der står et eller andet sted præcis, hvordan det fungerer. Det er ikke normalt, at den her rapporteringskrav kommer med. Det sker engang, men det er ikke usædvanligt, men det er heller ikke sådan en normal ting. Det skete også i Myanmar-sagen. Og den måde, det har kørt på i Myanmar-sagen og i andre sager, det er, at det er lukket. Det rapporteringssituationen, den foregår internt, og dokumenterne, der bliver sendt frem og tilbage, anses normalt for at være fortrolige. Som alt sandsynligt, så kommer vi ikke til at se, hvad Israel skriver. Vi kommer ikke til at se, hvad Sydafrika svarer.
Om mindre domstolen udsteder nye ordre, hvis man simpelthen mener, at det her det er slet ikke nok, så kommer vi formentlig heller ikke til at se, hvordan domstolen håndterer det, før vi når frem til en langt senere proces. De kan i princippet godt vælge at gøre det anderledes. Der står ikke nogen steder, at det skal være sådan her. Men det er den praksis, der har været længe. Det vil jeg formode, at de har tænkt sig at følge. Og så i forhold til, hvordan vi kan regne med, at domstolen ser det her. Da Israel begyndte at rykke mod, eller fortælle, at de har tænkt sig at rykke ind i Rafah, så bad Sydafrika om at få en yderligere midlertidig foranstaltning, der skulle forhindre, at Israel kunne rykke ind i Rafah lovligt. Domstolen den bad Israel om at komme med udtalelser, Israel kom med udtalelser, og så den udstedte ingen ordre, men den traf en beslutning, som egentlig bare kom i sådan en pressemeddelelsesform, hvor den siger, at der kommer ikke yderligere midlertidige. Den siger, at den citerer FN's generalsekretær, som sagde, at, at hvis Israel valgte at rykke ind, så ville det eksponentielt øge det humanitære mareridt, som allerede gælder. Og derfor så vil en effektiv implementering af de ordre, den allerede udstedt, ville være nok. Der var ikke behov for yderligere. Det, jeg synes, der var interessant, var, at den brugte noget nyt ord, nogle nye ord, satte den på Israels forpligtelse. Den sagde, at Israel var forpligtet til at følge Folkeretskonventionen og den ordre, der var udstedt, og at det inkluderede, at man skulle ensure the safety and security of the Palestinians in the Gaza Strip. Altså en ret bred formulering, der handler om, at det er simpelthen Israels ansvar at sikre det her. Så det læser jeg lidt som domstolens at det er det, der skal til for at leve op til ordren. Og at lige nu har Israel ikke levet op til ordren. Men de siger det ikke eksplicit. Det er min læsning af det. Så er der en hollandsk afgørelse om våbeneksport. Grundlæggende så, ligesom Danmark er en del af den her F-35-koalition, altså den ordning, hvor vi fælles med amerikanerne bygger F-35-kampfly, og sælger dem til os selv og til andre, så holder også med det her samarbejde. Og Holland er faktisk lidt mere centralt medlem. De har blandt andet de her lagre, hvor dele til, eller komponenter til F-35, de sendes ud. Noget af det, som de gør, det er at tage komponenter, der ligger på lager i Holland, men som er ejet af amerikanerne, og sender til Israel. Og der var nogle menneskerettighedsorganisationer i Holland, der gerne ville have det stoppet med henvisning til, hvad der er foregået i Gaza siden 7. oktober. Og i første instans fik de nej. Altså domstolen sagde i første instans, at det kunne de ikke få lov til, og i anden instans har de fået ja. Altså de har fået overbevist en domstol om, at den her eksport af våben, den skulle stoppe. Og det hele, det står og falder på, hvad er risikoen for, at de våbenkomponenter, som man sælger ud, de bliver brugt til blandt andet krigsforbrydelser. Og den standard, der ligger der, der skal være en relativt klar risiko for, at det kan ske. Der er nogle forskellige formuleringer, der ligger i henholdsvis nogle EU-regelsæt og en FN-traktat. Og spørgsmålet var så, et, er der så stor risiko for at de her komponenter kan bruges til blandt andet krigsforbrydelser, at man ikke må eksportere, og to, eller at man ikke må lave en eksporttilladelse. Og to, de havde allerede en eksporttilladelse. Er de så forpligtet til at genoptage det? Til at genoverveje, om den her eksporttilladelse gælder eller ej? Og reglerne, hvis jeg skal være helt ærlig, siger faktisk nej. Det der står, det er, at man opfordres til at lave sådan en genovervejelse. Domstolen sagde, jamen hvis man bare laver en uden, altså hvis man laver en eksporttilladelse, og ikke har en slutdato, som det er det, Holland har gjort, og man så i øvrigt ikke var pligtet til at genoptage det, så vil formålet med de her regler ikke blive vil man ikke leve op til det. Og derfor mente domstolen, at der var en forpligtelse til at genoptage vurderingen. Det element er også lidt relevant for Danmark, kan man sige. Og spørgsmålet selvfølgelig, hvor det stiller Danmark. Danmark har en lignende udfordring.
Vi har dog ikke lager, hvor vi sender til Israel. Vi har komponenter, som blandt andet Therma, et dansk selskab, der laver komponenter til militærudstyr generelt og andre. Vi sender det til USA, som indarbejder det i de F-35, der bliver produceret, og som så bliver sendt videre til Israel. Så det er en mere indirekte ordning. Og nu skal jeg gøre stærkt ud fra, at Udenrigsministeriet skal finde ud af, hvad man tænker om den situation. For det, man hidtil har sagt, det er, at fordi vi udsender til amerikanerne, så vurderer vi bare ret set en gang på en rammeordning. Er de i orden, at vi udsender til amerikanerne, så tager vi ikke udstilling til, hvor amerikanerne stiller materialet videre hen. Efter min bedste overbevisning, så er det ikke en rimelig læsning af regelsættet, at man kan det. Men det er det, man har gjort hidtil. Og spørgsmålet selvfølgelig, jamen, hvis en hollandsk domstol vurderer, at den her risiko er så stor, at Holland ikke må sende våben ud, hvor stiller det Danmark? Kan Danmark så bare ignorere det? Eller kan Danmark sige, at det er vi simpelthen uenige i? En hollandsk dom er jo ikke bindende i Danmark, så det er jo sidst op til Udenrigsministeriet, men det er svært at ignorere den i hvert fald. Man må som minimum forklare, hvorfor man er uenig, hvis det er det. Men det er der, hvor vi står. Så der er virkelig, virkelig mange juridiske svære spørgsmål, og der er mange vurderinger, som man må forvente, at Udenrigsministeriet skal håndtere i den her situation, fra vores synspunkt. Og jeg synes, det man skal lægge mærke til, det er, når vi får nogle NGO'er, når vi får nogle FN-repræsentanter og lignende ud og sige noget, hvor klar er de spyttet i forhold til, hvor sikre er vi på, at man er overholdt, at der går regler, og hvor sikre er vi på, at der bliver overtrådt nogle humanitære folkeret eller lignende, altså der er begået krigsforbrydelser, i forhold til, at har Danmark så et ansvar for at handle eller ikke importere på grund af lignende. Det var meget på en relativt kort tid. Jeg har lige et enkelt spørgsmål før, at vi åbner op til alle jer. Og det er i forhold til ICJ's kendelse og de her foranstaltninger, altså de her akutte krav, som Israel skal rapportere tilbage om på, ja, vi var ikke lige klar om det fredag eller på mandag, men altså det er jo meget nedslående at høre, at det højst sandsynligt bliver offentligt. Men hvor stiller det Danmark i forhold til, vi har jo også skrevet under Folkedrabskommissionen, så hvordan er vi forpligtet? En ting er, hvad Israel gør eller ikke gør, men hvor er Danmark forpligtet i alt det her? Og det er igen det der, hvor det bliver utrolig svært, fordi der er paragraf 1, eller artikel 1 i FN, eller i Folkedrabskommissionen, siger, at staterne, der underskriver, de har en pligt til at forhindre folkedrab. Og der har man diskuteret i årevis, hvad betyder det? Der kom en afgørelse i en sag mod Bosnien, eller mod Serbien, om folkedrab i Bosnien, hvor domstolen sagde, jamen, det var i bosniske serber, der begik det her folkedrab i Srebrenica, hvilket ansvar havde Serbien, forstået som et tredje land i den her sammenhæng. De formuleringer er ret generelle, man sagde, at jamen, hvis du er tilpas tæt på, og hvis du kan påvirke noget, og du kan se, at der er en alvorlig risiko for folkedrab, så skal du handle. Så spørgsmålet er nu, om når domstolen har sagt, at der er en plausibel sag, betyder det så, at der er en alvorlig risiko for folkedrab i Danmarks øjne og i amerikanernes øjne og lignende. Og hvis man kan oversætte den her plausible situation til alvorlig risiko, jamen så har Danmark forpligtelse til at handle, så vidt de nu kan. Amerikanerne har endnu større forpligtelse, fordi det hele handler om, hvor tæt er man på situationen, og hvor meget den påvirker situationen. Så det er simpelthen at oversætte fra en retlig kategori til en anden, og det er ikke sådan uden videre at gøre det. Der er ikke nogen autoritativ oversættelse af det. Så hvem er det, der skal kræve det af Danmark? Jamen, der er ikke nogen, der kommer til. Altså, der er ikke noget formelt. Det er, hvis man skal sige det groft, så er det ja. Det er en god ord, som er nødt til at holde stat op på det her, fordi der er ikke nogen automatisk mekanisme, der oversætter det her. Så arbejder vi i søjler, så ICJ siger, at inden for den her søjle her, så kan vi vurdere det op til den her standard. Plausibel. Og vi har tidligere sagt, at stater har ansvar for en anden standard, altså alvorlig risiko. Der er ikke nogen, der går fra plausibel til alvorlig risiko automatisk. Det er noget, man skal
altså fra en god side, fra en akademisk side, prøve at oversætte, hvad det bliver betydet.